Nu! Gå da. Hvordan fanden op det? Nej, fanden, jeg vidste godt, hvordan fuck var det der? Hvorfor gjorde du det? Hvorfor gjorde den det? Fuck ud, mand. Fuck, det smagte fuck. Fucking tært. Hvorfor fanden, det må da ikke gøre det spilde? Jeg kan sgu da ikke sluge det hele. Var det en god cola? Ja, det var en god cola. Jeg tror ikke, man er nødt med at sprække det her. Nej.